I dag skal vi kigge lidt på ordene i det danske sprog og på begreberne rod og afledning. Alle bogstaver har en eller flere lyde, som knytter sig til et eller flere bogstaver. Bogstaverne sætter vi sammen og bruger dem til at danne ord med. Men det ved du allerede alt om. Men der er meget mere betydning i ordene, end det som ordene betyder hver for sig, hvis man slår dem op i en ordbog. Hvis man sætter de enkelte bogstaver her sammen, danner bogstaverne ordet kærlighed. Det ord kender I godt. Men hvilken dele består dette ord egentlig af, og hvordan er det dannet? Det er det, vi skal se på nu. Første del af ordet er kær. Hvis du slår kær op i en ordbog, kan du se, at det betyder højt værdsat, meget afholdt eller elsket. Kær har altså en mening, selvom det står helt alene, og derfor kaldes det en rod. Alle danske ord indeholder en rod. Roden kan stå alene og alligevel give mening. Men hvad er lig og hed så? Det er det, vi kalder afledninger. Men hvad er en afledning? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Afledninger er ord, der sættes foran eller bag ved en rod. De kan ikke stå alene, men har betydning for rodens betydning og er det sammensatte ords ordklasse. I ordet kærlighed er lig og hed afledninger, der sættes bag ved roden. Orddelen lig kan som sådan også stå alene, hvis det er ment som en persons døde krop, men det er ikke den betydning lig har i ordet kærlighed. I ordet kærlighed er lig en afledning og har ikke betydning i sig selv. Orddelen hed kan bruges som præteritum af verbet at hede, som for eksempel, hvad hed han? Eller som adjektiv, en hed aften. Men når hed står som i ordet kærlighed, er det ikke den betydning, det har her. Derfor er det ligesom lig en afledning til roden kær. Nu ved du, at afledninger kan sættes bag ved en rod, men afledninger kan også stå foran en rod. For eksempel i ordet uheld. Roden i dette ord er held, som betyder det, at noget er lykkedes for en, eller et godt resultat. Er en afledning, fordi det ikke er betydning, når det står alene. Men når det sættes foran roden, ændres betydningen til det helt modsatte. Nu har vi fået styr på, hvad en rod og en afledning er. Men hvad gør tilføjelsen af en afledning så i roden? Ja, vi har allerede set, at en afledning kan få roden til at ændre betydning. Men afledningen kan mere end det. Afledninger kan også få en rod til at ændre ordklasse. Tilbage til ordet kærlighed. Her fandt vi ud af, at roden var kær. Kær er et adjektiv. Det kan for eksempel fortælle noget om en hund, som man er glad for. Ved at tilføje afledningen lig og hed, ændrer roden kær sig fra at være et adjektiv til at være et substantiv. For eksempel, kærlighed er dejligt. Det du har lært er, at alle ord i det danske sprog indeholder en rod. Du har også lært, at roden kan tilføjes en afledning, der kan stå foran eller bag ved roden. Afledningerne kan få roden til at ændre betydning, så ordet betyder noget helt andet. Men afledningerne kan også få ordet til at ændre ordklasse, således at ord skal bruges på en anden måde. Prøv selv at lede efter rødder og afledninger, når du læser på nettet, skriver sms-beskeder, eller du læser i din skolebog. Du kan også prøve at udfordre dine forældre til, hvem der kan finde flest rødder på 1 minut i avisen. God fornøjelse.